Så Victoria, hvad siger du til det? Ja, jeg synes, det var rigtig godt. Altså, vi havde jo forventet en hård kamp, og det fik vi også. Og vi havde virkelig håbet på at vinde, for vi vidste godt, at det var en meget stærk modstander, og vi vandt så 2-0. Hvad havde I forberedt jer på? Altså, vi havde i hvert fald forberedt os på, at Agnes skulle dækkes. Hende ved vi godt, at gå, det ved jeg også selv, for jeg spiller på hold. Så du havde lidt bare lidt fifi i ærmet? Ja. Og hun skulle i hvert fald ikke forbi dig? Ja, det gjorde den nemlig også lige til sidst. Der var hun lige, der kom målmanden ud og redde dig. Ja. Den havde ikke været sjov til træning, hvis hun lige har fået lov at lave en på dig der. Nej. Men hvad siger du ellers? Altså, I får lukket hende ned. Ja. Og hvad er det så ellers, der fungerer for jer? Altså, vi er jo et hold. Vi får spillet bolden rundt. I starten, der panikker vi lidt, og vi begynder at losse. Men det bliver så meget bedre hen ad vejen. Og så får I en dobbelt målskytte. Ja, det er Signe. Det var meget blæret, hva'? Ja, hun har jo gjort det før. Hvad med din egen indsats? Ej, jeg kunne godt have gjort det bedre, synes jeg selv. Det synes som om, det er lidt svært for dig at blive dernede. Ja. Ej, jeg vil så gerne op og score.